Anders Poulsen, så blev du også en del af et lokalt derby mellem Rungsted og Rødovre. Hvordan var det at være derinde i dag? Jo, det var sjovt. Nu er det klart, nu sidder det der rivalisering ikke så meget i mig, som det gør i nogle af de andre, men det er klart, det er et opgør, man har hørt meget om, og et opgør, vi utrolig gerne vil vinde, så derfor står man måske med en meget ærgerlig følelse lige nu. Ja, hvorfor står du med den følelse, var jeg lige ved at sige? Hvor skal vi finde årsagen til nederlaget i dag? Jamen, det er altså, vi skal jo score på vores chancer. Vi har utrolig mange chancer, synes jeg, mig selv inklusiv. Og jeg synes, vi skal afslutte bedre. Vi har mange chancer i Herning også. Men ja, det var en lige kamp, hvor Rødovre desværre trak det længste strå. Ja, for I kommer egentlig meget godt fra start og får lagt godt pres på. Men det der med at udnytte chancerne, det er jo det, der mangler. Hvor ser du ligesom, at den her kamp bliver afgjort ud over det med chancerne? Det er svært at sige. Altså, det er jo, vi vidste jo godt, Rødovre er et godt hold, og vi prøvede at holde os til vores eget spil. Jeg synes, noget af tiden lykkes vi også med det, men igen, det vil jo ikke lykkes fuldt ud med det, når vi står som tabere her. Men hvorfor det lige bliver sådan, det har jeg svært ved at vurdere lige nu. Vi må også sige, i tredje periode, der kommer i de sidste 5 minutter, så kommer der på afgørende udvisninger. Hvordan ser du de to? Jeg ser dem ikke rigtigt. Altså, hvis dommeren kalder dem, så må man jo gå ud fra, at der er udvisning. Omvendt, så skal vi jo ikke give dem muligheden for at kalde dem heller, når vi jagter et mål. Men det er, hvad der sker. Jeg vil ikke sige, at det er det, der bliver afgørende for kampen. Det er, at vi ikke får scoret tidligere og ikke holder dem bedre for chancer. Der er selvfølgelig noget omkring kynismen, men det virker også til, at I meget gerne vil spille pucken tæt ind under mål og afslut. Det er ikke altid, man afslutter, når man har muligheden. Er det noget af det, man måske skal kigge på? Jo, altså det er jo klart, vi har noget, vi skal kigge på, når vi laver et mål i dag og to i Herning og skaber chancerne. Vi ikke laver flere, og vi skal måske også komme lidt mere ind på mål, at vi gør det for lidt for deres keeper og tage dem, fordi vi ikke går ind der, hvor det går ondt, og det er måske også noget, vi skal blive bedre til fremadrettet. Tusind tak skal du have. Det var slet.